Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Vi er jo stadig i Ukraine, og vi ligger og kæmper lige nu om at komme op i noget slutspil, noget playoff. Og som det ser ud lige nu, så bliver det svært. Vi har 4 point op til tredjepladsen. Og vi skal ikke møde Avangard, vi har Volyn, Petrove og Simorov Pol. Så det bliver noget svært at komme derop og blande os op i toppen. Vi prøver at se, om vi kan tage et stort skridt nu her. Og jeg håber selvfølgelig på, at vi kan kæmpe med. Hvis vi ikke kommer i playoff, så har jeg simpelthen valgt at sige, at så vil jeg videre herfra. Så er jeg ikke interesseret i at fortsætte med Metallist. Så tror jeg simpelthen, det bliver... Jeg kan godt tænke på noget andet. Nu synes jeg, at det begynder at blive lidt trivielt. Og så må vi give fortabt på Ukraine, og så vende tilbage en anden dag. Måske til en topklub. Hvem ved. Men det her, det bliver opstillingen. Sådan rimelig, som vi kender det. Og ja, vi må se, hvordan det kommer til at forløbe det her. Vi prøver. Jeg tror, det bliver en svær kamp mod Petrove. Vi er på udebane. Vi har haft lidt bøvl med dem før. Lad os lige prøve at se tidligere opgør. Det er altså ikke meget, vi har haft bøvl med dem faktisk. Vi har 10 point mod deres 4. Vundet 3 gange, 1 uafgjort, 1 tabt. Så det kan godt, det burde godt kunne lade sig gøre, men jeg synes, vi er i en dårlig form. Altså, siden sidst så, jamen så er vi faktisk stå uafgjort. Det var Kolos, vi så uafgjort mod Cobra. Cirka vandt 4-0. Bagefter tager vi 3-0 til Sumy, som ligger, jeg tror ligger nummer 3. Nej, nummer 2. Og vi har Volyn her næste kamp, så jeg tror desværre, det bliver svært for os. Men vi gør sæsonen færdig, og så må vi se, om vi siger op, eller hvad vi gør. I kan eventuelt lægge en kommentar og spørge, eller sige, om vi skal prøve noget andet. Det er jo journeyman, det er jo ikke, der er ikke noget, der er fastlagt i en journeyman. Så vi kan jo sagtens tage videre til et nyt land og prøve, og se, om vi kan få noget nyt at lave. Det kunne faktisk være en tur til Danmark, eller Norden. Færøerne kunne også være meget sjovt. Men nu må vi se. I første omgang, så kæmper vi selvfølgelig om at rykke op. Og det skal vi også. Vi skal kæmpe om at rykke op. Det er der ingen tvivl om. Vi skal lige have lidt mere fart på her. Så tager jeg lidt mere fart på. Ellers så kan det blive meget langt der. Så en sejr, det er i hvert fald påkrævet i de sidste 3 kampe. Hvis vi skal have en mulighed for at rykke op. Kom så. Og vi stiller op i blåt. By the way, bare sådan, I med. Kom nu. Nej. Tag den lige stille og roligt nu. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå der. Men de presser godt nok meget. Ja. Kom nu. Vi snakker ikke så mange. Lad os nu lige komme frem på banen her. Sigurko. Sådan der. 1-0. Ja. Første mål. Nu er der kun 2 point op til Avangard. Topolov. Sådan der, Kusjuk. Sådan, mand. Var det vigtigt? Ja, det ser fint ud. Overlægger. Kom så. Ja, halvleg.
2-0, det er fint. Det er ganske udmærket. Godt nok meget tilfreds. Meget tilfreds med det her. Super godt spil. Jaroslav. Sagurko. Kom nu og takle. Nu er vi med at presse. Kovalenko, Sagurko. Topolov. Kom nu. Åh, det er ellers. Han blokerer ellers rigtig godt der. Ev. Spillerne er i form. Grankar, han kommer ud. Jarmolenko i stedet for. Du kommer ind som skarpretter, så du bliver lidt mere dybt liggende. Og så er jeg så lige bytte rundt på de to. Sådan der. Kom så, Jarmolenko. Okay. Kovalenko, kom ud. Rally skal vi også ind. En del af dem, der har fået det spilletid på reserverne, for at de kunne holde sig i form her til sidste kampe. Kom så. Suk. Jaroslav. Rally. Sådan der. Fedt. Godt spillet. Tager sig. Sigurko. Få nu væk. Det er godt, vi fører 3-0. Eller 3-1. Eller 3-2 er det sådan nu. Kan du koncentrere her? Pokker, koncentrere. Sådan der. Jeg er slag. Frem med den. Bare frem. Det er godt spillet der. Kusuk. Sagurko. Fløjt nu af. 20 sekunder over tiden nu. Ja, så fløjter vi der mig. Fløjt nu. Godt nok. 3-2. Pyha. Ja, fornuftigt. Det er udmærket. Udmærket. Men ja, der skal ikke meget til, for det går galt for os. Det kan jeg godt mærke. Volyn har sikret sig en playoff nu. Det ser fint ud. Godt, vi kommer tilbage med næste kamp mod Volyn, som ligger nummer 1. Det blev en meget, meget svær kamp, men vi kæmper. Vi må se, hvordan det går. Så er vi klar til kamp mod Volyn. Så må vi se, om vi ikke... det bliver svært og svært, det her. Jeg tror, at Avantgarde skal spille sammen som os. Og det er nok meget godt. Helst ikke følge... Jeg kommer nok til at følge med i det alligevel. Avantgarde, de skal i hvert fald tabe. Tænker jeg, det umiddelbart i hvert fald. For vi har hovedens chance. Vi skal først vinde. Vi skal vinde alle vores 3 kampe. Det er et must. Suk. Tase. Ja, og Topalov, han blev desværre lige skadet. Nu har jeg i pausen, så... Super fedt. Kovalenko. Det er for langt mere. Ugarna. Nej. Stadig 2 point efter. Vi tager lige... seneste scoringer.
Godt, de spiller mod Kolos Avantgarde. Den kan de godt gå ind og tabe. Vi skal også til at tage os sammen her. Inden det stikker helt af det her. Kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Vi kan selv afgøre det her lige nu. Ja, ikke nu, men det kan blive selv afgørende. For delen da. Nå. Jeg kan næsten, det er alt for spændende til at snakke. Ja. Yeah. Så må vi bare håbe, de taber os. Hvis vi skal tabe, så skal de også tabe. Kom nu. Ej, det går helt af pommeren til det her. Godt suk. Sydo. Solomaka. Tazai. Rev. Shigoku. Oh. Lige nu er 3 point mellem os. Og så er spørgsmålet, om det indbyrdes. Fordi hvis det indbyrdes, så tror jeg desværre ikke, vi har en chance. Kom så. Jeg finder meget bedre præstation. Meget bedre end det her. Vi skal op og ugjort. Så har vi stadig chancen. Jeg tror lige nu er vi godt nok. Så er vi 3 point efter. Det bliver meget, meget, meget tæt. Suk. Dytko. Stolpe. Mand. Ej. Okay. Udskiftninger. Lige nu tror jeg lige meget, vi taber 2 eller 3-0. Vi skal op og score. Der. Dytko, du kommer ned på en offensiv. Jamalenko, derind. Kusjuk, angreb. Fremskud. Kovalenko. Vi skal op og have minimum uregjort. For at have en reelt særlig stor chance lige nu. Meget offensiv. Bred. Afslut første gang. Helt op, men distribuerer hurtigt. Spiller aggressivt. Ja. Det gør vi. Nu satser vi. Hele butikken. Kom så. Kom så. Nej. Det kan også godt koste os. Det gør jeg så nu. Det er Nej. Åh, var det tæt på, mand. Kom nu. Vi skal minimum have udgjort.
minimum uafgjort. Ja, nu skal vi i hvert fald. Nu kommer de foran. Nu er 4 point bagefter. 5 point. Ja, det er vist ligegyldigt nu. Det er vist slut. Vi kommer ikke til at spille mod på i den her sæson. Nej, nu er slut. Slut, slut, slut. Det er så træls ved sådan en hel sæson. Og så er det i går, det... Jeg synes, det var sjovt med at have været mentalist. Det synes jeg virkelig. Jeg tror også, det er en klub, man kunne fortsætte med engang. Men ja... Ja... Det... Jeg tænker, det er bedst, hvis vi prøver noget nyt. Afslutter sæsonen af, og så finder et nyt job. Vi kan allerede se nu på, hvem der er som ledige klubber. Fordi jeg vil gerne videre. Og så må I godt skrive, om det er forkert eller ej, eller man skal tage en chance år mere. Men det her, det er sådan lidt... For to år slet. Ja. Hvad har vi af klubber? Irland. Så har vi noget... Ungarn. Kunne også være så. Carmarthen Town. Den walisiske Premier League. Jeg ved ikke. Wales, det siger mig ikke rigtig så meget. Jeg har prøvet noget ikke sådan rigtig prøvet før. Shelburne FC, St. Patrick's Athletic. De er i gang med en sæson. De spørger en 5. plads i deres bedste række. Kunne være en mulighed. Budorossi. Nummer 14. Næst bedste række. Det er også 38 kampe. Det er godt nok mange. Carmarthen Town. Det var den der. Den walisiske liga. Som er slut nu. Det blev nummer 9. Og hvad var det? Nummer 8. Der kunne være noget udviklingspotentiale i Carmarthen Town. Ingen tvivl om det. Det kunne godt være, at jeg stadig skulle søge hen. Så har vi noget kypriotisk. Ah, ikke lige den klub, tror jeg. Harbrug eller Haifa? Ah, det får jeg ikke. Østersunds alle svenskerne? Det får jeg nok ikke. Jeg kan godt prøve at søge det. Nå. Jeg tænker, jeg vil springe videre til... til det sæsonafslutning, hvor vi lige ser på, hvad for nogle priser og bedste spillere og sådan noget, der bliver udgivet. Og så tror jeg, vi skal tage en opsigelse. Vender tilbage lige om et sekund. Så har vi spillet sæsonens sidste kamp, og jeg kommer til at tænke på noget, at i stedet for at jeg bare sidder og beslutter her, om jeg skal sige op, så har jeg opholdet en afstemning. Og den her afstemning, den går ud på, om jeg skal sige op, eller skal fortsætte en sæson mere. Og den kan du se nede i beskrivelsen. Og så kan du være med til at præge, hvad du godt kunne tænke dig. Om jeg skal sige op, eller jeg skal blive ude i klubben. Vi kender klubben. Det er det positive ved det. Den næste er jo, at det er lidt en gentleman, så det går fedt nok at komme videre. På en eller anden måde har jeg slet ikke lyst til at komme videre, og på en anden måde har jeg. Så det er selv svært ved lidt at beslutte, hvad der skal ske. Så det var fedt, hvis I gad at give til kende om, hvad I tænker, at der skal ske i den her gentleman, om vi skal skifte. Eller skal blive i Ukraine, og så prøve at kæmpe endnu en sæson med at prøve at rykke op. Ja, det blev sådan lidt det, det kommer til at handle om. Nå, vi skal se bedste 11. Det er vist meget gældende for det hold, vi har. Ja,
topscorerne. Det må være Sigurko. Og Davidov, der blev en træner. Han var altså også en god spiller. Så vi får ham som træner. Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke have flere træner. Priser. Årets spiller. Kosjuk og Kovalenko og Topalov. Jeg har startet med årets mål. Årets køb Dytko. Årets unge spiller. Så gav Kosjuk. Og ja. Så er der sæsonafslutning. Hvad er planen? Skal nå playoff. Okay, det er vigtigt. De tror ikke på, at vi kan nå playoff. Det er da gået så godt de sidste to år, men sidste år var vi da i playoff. Men den her sæson er ikke gået som nok burde. Men det er sæsonen nu for denne gang. Husk lige at give en afstemning eller give en stemme i min afstemning omkring, om vi skal fortsætte. Vi har ikke noget at købe ind for i den her klub. Vi har et meget, meget lille transferbudget. Så det bliver begrænset, hvad vi kan lave af muligheder. Og vores status lige nu er faktisk ret usikker. Så spørgsmålet om vi overlever, det er ikke sikkert. Det kan være, at jeg blev fyret inden. Men ja. Giv jer til kende, og så må vi se, hvordan det ender. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.